Det vil nok man blot godt løs, når I på udebane møder Thisted FC. En god bustur derop. Hvordan gør man sig klar til sæsonens første kamp? Det er klart, vi har en lang bustur derop, så det handler om at være godt forberedt hjemmefra. Have lidt mad med og drikke en masse vand på vejen op, fordi vi skal sidde og hygge på vejen op. Så det handler om at være godt forberedt. Hvad er dit kendskab til hjemmeholdet? Jamen, mit kendskab til Thisted er jo ikke vanvittigt stort. Jeg har ikke spillet mod dem siden jeg spillede ynglingebold. Så altså, måske kender jeg nogle spillere derfra, men det er jo meget en hold, som vi kan læse ind på ligabold. Ligesom os selv også, et hold, der skal spilles ind, og så må vi se, om vi er klar til at vinde første kamp. Og hvad er jeres fokuspunkt? Vores fokuspunkt er, at vi skal stå godt defensivt. Nu de sidste par kampe har vi lukket en del mål ind. Jeg tror, det er blevet til 9 gennem to kampe, sidste to. Så skal vi fokusere på at holde 0 i hvert fald, og så score en enkelt basel 2. Og hvad er succeskriteriet for dig i sådan en kamp, personligt? Succeskriteriet er selvfølgelig at score et mål, og så få lukket godt af i defensivt. Få sat mine medspillere i gode scenesætninger. Så det er det helt klart. God tur op til Thisted på lørdag, og god kamp. Jo tak.